Okay, jeg skal bevise A. Og A har jo grundformlen sådan her. A er lige med x1 minus x2 rod y2 minus, eller divideret med y1. Hvis vi siger, at vi har et koordinatsystem her, har en linje, der går sådan her, så kan vi sætte vores 2 punkter her for eksempel, og her. Det her, det er x2 og y2, og her har vi x1 og y1. Sådan der. Det vi gerne vil gjort nu, der er en formel, der hedder y er lige med b gange a i x'ene. Det er formlen, eller forskriften for en eksponentiel ligning. Og hvis vi så sætter vores punkter ind som y2, sådan her, så vil det hedde y2 er lige med b gange a i x2'ene, og y1 er lige med b gange a x1'ene. Nu har vi to forskrifter. Når man har det, så kan man dividere dem med hinanden. Og det gør vi ved at sige, y2 divideret med y1 er lige med b gange a i x1'ene, eller a i x2'ene hedder det, divideret med b gange a i x1'ene. Sådan der. Og b vil automatisk ud med hinanden, da de står på begge sider af dividertegnet. Det vi skal gøre nu, det er ligesom at have divideret de to tal, og når man har to potenser og samme grundtal, så kan man bare minus potenserne. Så det vil hedde y2 divideret med y1 er lige med a i x1 minus x2. Sådan der. Nu vil vi gerne have isoleret a, og for at gøre det, så skal vi finde det modsatte af potens, og det modsatte af potens, det er rod. Så hvis vi sætter rod på begge, eller x1 minus y2 minus x2 i rod på begge sider af lighedstegnet, så det vil se sådan her ud. x1 minus x2 rod y2 divideret med y1 er lige med x1 minus x2 rod a i x1 minus x2. Og de vil automatisk gå ud med hinanden, da modsat potens jo rod, sådan. Og nu har vi så isoleret a, som det var det, vi gerne ville. Så vi har nu beviset for a, at a er lige med x1 minus x2 i rod y2 divideret med y1. Og det var også det, vi gerne ville have bevist a til at være til at starte med. Så har vi bevist a for en eksponentiel ligning.